Metaller i opløsning. Nu vil vi blande et frit metal med et metal i en kemisk forbindelse. Så vi starter med at tage AgNO3 eller sølvnitrat og hælde det ned i det her reagensglas. Derefter tager vi det frie metal, som her er kobber, og putter det ned til den kemiske forbindelse. Nu vil kobberionerne begynde at opløse sig, og det danner en elektrokemisk reaktion med sølvnitratet. For at se på årsagen kan vi kigge i spændingsrækken lige om lidt. Men først skal vi se, hvordan kobberstangen er blevet sølvfarvet og faktisk er i gang med at blive til sølv. Reglen med metaller i opløsning og spændingsrækken er som følger. Et metal i en kemisk forbindelse kan frigøres fra sin kemiske forbindelse, hvis det frie metal i spændingsrækken står til venstre for metallet i den kemiske forbindelse. Her har vi altså en kemisk forbindelse, sølvnitrat, AgNO3, og et frit metal, altså kobber. Begge ædelmetaller. Nu kigger vi på spændingsrækken for at se, om det frie metal står til venstre for metallet. Her ses spændingsrækken. Som I kan se, ligger Cu kobber til venstre for Ag sølv. Nu opskriver vi så reaktionsligningen for den elektrokemiske reaktion. Som I kan se, bliver Ag, altså sølv, nu frigjort, og kobber går på ionform og danner sammen med nitrat, NO3, kobbernitrat. For at afstemme ligningen sætter vi nu 2 bag ved NO3 og 2 foran Ag og AgNO3, så det hele går op. Nu kan man altså se, at sølv er blevet frigjort og ligger i bunden af reagensglasset, mens kobber og nitrat så har dannet en kemisk forbindelse. Man kan dermed udnytte spændingsrækken til industrielle formål. Den industrielle måde at udnytte spændingsrækken på kaldes elektrisk korrosionsbeskyttelse. Skibe med jernskrog spænder flere hundredvis af enten zink eller aluminiumsklodser fast på dette jernskrog. Da zink og aluminium står længere til venstre i spændingsrækken end jern, så er de mere uædle metaller, og det gør, at de opløses hurtigere i vand. Dette kaldes en galvanisk beskyttelse eller en galvanisering, som vi nu ser her. Samtidig kan man bruge spændingsrækken i f.eks. arkæologien. Det er derfor, at når arkæologer finder ædle metaller, at de tit er i bedre stand end uædle metaller. Det er igen spændingsrækken, man kan henvise til. Hvor at f.eks. guld ligger meget længere til højre end jern, som tit er rustet og ødelagt, når man finder det. Her ser I et galvaniseret jernsøm, der nu har fået en overflade af kobber, som følger af en elektrokemisk reaktion, som vist tidligere. Her ses reaktionsligningen for det viste forsøg med sømmet.